alle sammen. Velkommen tilbage til min kanal. Det er Raven her. Så i dag vil jeg bare sådan, jeg kedede mig lidt, så jeg vil bare sådan, lave, sjove ting. Så jeg ved ikke helt sådan, hvad jeg skal lave, men jeg kan lige finde ud af det, så jeg ses. Men ja. Jeg kan lige så bare godt lide gøre sådan noget. Jeg havde sådan en kameraholder til min telefon, eller sådan en telefonholder, så man kan sådan holde den. Altså, nu kan jeg jo bare ikke finde det. Så ja. Ja, der er ikke det er holdt. Det. Så vi skal se den her lille taske, så ja, det var i de gamle dage, da vi fik, det var sådan for lang tid siden igen. Jeg kan lige lægge jer her, det gør jamen, ja. Den her, så ja, nu skal vi sådan se, hvad der er. Nu har jeg lige lukket det. Hvis det billede her, det er et billede af mig og min storebror, men I kan ikke lige se mig. Nej, min storebror for sådan. Så ja, han vil ikke have, at jeg viser ham. Så ja, han vil ikke være på YouTube, så det vil min storesøster heller ikke. Og det vil min mor heller ikke, men det vil min far, tror jeg. Men jeg kan ikke lige vise jer min far nu. Altså, han er skaldet. Eller han har lidt hår her oppe bag. Er det trætaget, ikke? Det var mig, da jeg var mindre. Der var sådan 8-7. Ja, jeg gad ellers skælde så. Så fik vi de her. Og så skal vi se den store. Nu har vi åbnet den lille. Skal vi se den store. Altså sådan. Ja, jeg ved godt, sådan, det er lidt kedeligt for nogle af jer. Men så. Ja, hvad er det nu? Det var en fødselsdagsgave til min mor. Ja. Fra ja. Ja. Nu skal vi holde det nu op. Okay, jeg kan lige vise jer, hvad. Fuck, alle de her, det er fra OMG. Ej, jeg må ikke vise de her. Ja, jeg ved ikke, hvad det her er. Men ja. Og så har jeg den her lille artig. Ej. Det er min far, da han var ung. Ej, fuck. Han er lidt ung. Ja, så kan jeg se den her. Ja, altså, de skrev hele tiden i. Mine forældre elsker at skrive sådan i sådan nogle lille bøger. Ja. Jeg tror, det her det er min fars kørekort, der han var i Syrien. Og Syrien, det er et land, by the way. Ja, det her kan jeg ikke huske, hvem det var. Men ja. Okay, nu er det blevet lidt kedeligt, så nu prøver jeg at finde noget til at lave. Så ja, så jeg kan sådan lave. Jeg keder mig vildt meget. Så jeg har været hjemme hos, okay, jeg kan lige fortælle. Jeg har været hjemme hos min veninde, sammen med 2 andre piger, så vi var 4 piger. Ja, vi havde, altså det var sjovt. Men altså,
Vi fik nogle mad, en bolle. Fransk bolle eller en spansk bolle. Jeg kan ikke huske det. Og så fik vi det med noget saft. Og ja, det her det ligger vi så. Med noget saftevand. Og så fik vi sådan, ja, forskellige ting. Det her det er min pas. Hvem passer det? Det er min. Og det her, det er min fars. Ja, det er min far. Det er mig, da jeg var lille. Jeg skal snart få en ny, tror jeg. Ja. For sådan, jeg vokset meget. Jeg var sådan jeg var sådan 7-8 der, og nu er jeg 10. Så, ja. Altså, jeg har den her hvide bag. Altså, mine forældre så her. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Så skriv i kommentaren, hvad jeg skal lave, hvis I kan. Fordi det kan godt være, at I ikke skal skrive, så ja. I kan skrive, hvad I laver, når I keder jer. Altså, ja. Men altså, jeg slukker ikke, så ja, ses om lidt. Ja, vi ses om lidt. Jeg stopper lige og kommer igen. Okay, guys. Ja, jeg har fået en børn. Og hold op. Men de bliver til 6. Ja, ja. Nu skal vi lave noget ud af det her, så ja. Jeg finder lige på noget.